Hej så alle sammen. Velkommen til noget mere Minecraft. Ja, der er 3 derude, det er fordi jeg lige skulle lave en lydtest, hvor høj lydet var i forhold til min stemme og sådan nogle ting. Og så blade, de larmer rigtig meget, når man slår på dem. Den der lyd der, ikke? Nu tænker jeg, nu er det på tide. Jeg har rigtig længe haft lyst til at lave en Minecraft-serie. Det bliver en I kan se, 1,10 Let's Play, Minecraft Let's Play. Og det har jeg også haft lyst til rigtig længe. Jeg er bare ikke rigtig kommet i gang. Hvad er den på? Den er på nogen. Vi tager den lige på easy, fordi vi skal lige i gang. Ja, og det har jeg haft lyst til ret længe. Jeg mener nok, jeg slog en bonus chest til, fordi jeg er lidt noob. Den ligger herovre. Det gør jeg altid. Det er bare en vane, fordi det er godt lige at have lidt tools at starte med. Først noget mad. Det er jo noget nyt, der begynder at komme mad i også. Eller sådan nogle fisk i, hedder det. Okay. Jamen, ja. Som sagt, så har jeg haft lyst til længe faktisk at lave det her Let's Play her, hvor jeg bare spiller Minecraft min single play, laver den rigtig lang. Lidt ligesom andre har lavet den. Jeg må indrømme, hvis jeg skal være indrømme, så har jeg fået inspiration til at begynde på den her, fordi jeg har selvfølgelig haft lyst længe til at lave den, og tænkt, hvornår skal jeg komme i gang? Men jeg har fået mere og mere inspiration, og sådan lidt, okay, nu skal jeg i gang, og få mere og mere lyst til det. Fordi jeg har siddet og set Saki, den dejlige mand, set hans Let's Play, og så har jeg også set Fundok, han også har sin Let's Play. Hvis I kender dem, så burde jeg også gå ind på dem. Men I kender dem sikkert godt. Det er 2 dejlige gutter. Og så fik jeg lidt inspiration og tænkte, okay, nu skal jeg altså i gang med det her. Og bare, I ved, bare hyggesnak og chill. Og så bliver det nok de her 20 til en halv time lang. Det er lidt forskelligt, sådan hvad det bliver. Ja. Og det er super hyggeligt. Og så skal vi bare i gang. Jeg siger rigtig tit, at min kanalen her er ikke en Minecraft-kanal. Der kommer meget mere end Minecraft. Det er ikke kun Minecraft. Der er mange, der er mange YouTubere, som kun kører Minecraft, som bare har en Minecraft-kanal, hvor de sådan næsten kun kører Minecraft. Det er deres primære spil. Og så spiller de nogle sjældne andre spil en gang imellem. Og sådan er min kanal ikke. Det er også derfor, I kan se på mit profilbillede og mit banner. Det er ikke Minecraft. Nogle af delene. Det er bare lige sådan, så I ikke tror, så det er bare sådan, hvis I nu abonnerer mig, fordi I nu tænker, okay, yes, en Minecraft-kanal, så skal I bare vide, det er ikke kun det der. Grunden til, at der kommer meget Minecraft der for tiden, det er simpelthen fordi, at Minecraft, det er bare sådan et spil. Hvis man ikke ved, hvad man skal spille, så kan man altid spille Minecraft. Det er bare så chill spil, og det er bare hyggeligt og sådan noget. Jeg har skrevet rigtig meget all in på Minecraft her for tiden. Jeg synes, det er fedt at spille her for tiden. Jeg har fået rigtig lyst til det. Jeg har meget perioder, hvor jeg spiller et spil meget, og så spiller jeg det næsten aldrig. Og der var en periode, hvor jeg næsten ikke spillede Minecraft. Fordi så begyndte det at blive kedeligt, for jeg spillede det længe. Men nu har jeg fået lysten tilbage til at spille det igen. Også fordi der er kommet 1,9 og alle sådan nogle ting der. Det har selvfølgelig været længe nu. Men ja, det er simpelthen derfor. Så I skal nok så jeg der gerne vil have, der måske sådan, kommer der snart noget mere. Selvfølgelig kommer der nogle andre spil på et tidspunkt. Det skal I ikke frygte. Det kommer der om, når de kommer. Jeg prøver at holde det meget varieret, men det er lidt svært, fordi når jeg har lyst til at spille et spil, kun et enkelt spil her for tiden, så er det jo bare sådan der. Så spiller jeg jo det spil, jeg har mest lyst til. Så altid hugge nogle sten, så vi kan få nogle sværd eller økser eller et eller andet. Økser det er jo bedre i 1,9. Men jeg tænker, at vi kan godt tage sværd, fordi det kan vi enchant bedre. Og det er jo ikke online det her, så vi skal ikke dræbe noget. Altså, det er lige meget, hvor meget vi skader, bare vi kan skade. Det er ikke fordi vi skal vinde over nogen. Så lad os se. Vi skal have et sværd, så vi kan dræbe de dyr herovre. Okay. Så en achievement. Og så fik jeg den. Vi tager den her også. Jeg kan rigtig godt lide det der med, at man kan gøre det der i 1,9. At man kan slå på den der måde der. Så det gør jo, at man kan, slå flere mob på en gang. Men jeg tænker, jeg har aldrig spillet sådan Minecraft Let's Play, hvor jeg har lavet den sådan, prøvet at lave den lang og sådan prøve at lave alle mulige fede ting. Og det tænker jeg vil gøre lidt her i. Og det har jeg igen fået lidt inspiration fra, blandt andet fra Saki, fordi han har jo lavet en meget lang Let's Play allerede, som har været i gang i rigtig lang tid. Og det er lidt noget i den stil, jeg vil fortsætte. Dog ikke på samme måde som Saki, fordi Saki han er fandme god. Det må jeg indrømme. Det må jeg give ham. Han er rigtig god til det der med at lave redstone ting og mob farm og alle de ting, han laver i sin Let's Play. Fordi jeg har set den. Jeg har ikke følt med siden start. Og det er jeg dog ikke så god til. Men jeg vil prøve mit bedste. Altså, jeg vil prøve virkelig at lave den her Let's Play sådan rigtig lang og sådan, altså ikke rigtig, altså ikke sådan 1000 år vel, men forstå mig ret. Altså, jeg vil prøve at lave den lang og sådan, så vil jeg prøve at, lave en masse, altså gøre mig umage med at bygge mit hus og sådan noget, altså øve mig i at bygge
Så det bliver lidt en, fordi jeg er ikke særlig god til at bygge Minecraft. Så det bliver sådan lidt en, hvor jeg øver mig at bygge også, hvor jeg prøver at bygge et eller andet, der er rigtig flot. Måske kigge lidt på nogle videoer og få lidt inspiration til et hus. Så hvis jeg nu bygger et hus, så tænker jeg, okay, det ligner godt nok meget ham. Så det er også fordi, jeg har fået inspiration. Så jeg vil kigge sådan lidt rundt omkring på nettet og sådan noget, om jeg kan få inspiration til et eller andet fedt hus. Altså jeg kopierer ikke kopi, men bare inspiration. Det er det, jeg tænker, jeg kan gerne prøve. Okay, så nu skal vi lige have noget mad her. Det er et fint område, vi er i her. Jeg tror, jeg tager et screenshot, for det gør, at vi gerne vil bo her. Så ja, det bliver super hyggeligt det her. Og komme i gang med den her display her. Jeg har glædet mig lidt til at gå i gang med den. Og nu tænker jeg, nu skal det være nu. Hvor meget mad har vi? Okay, vi har ikke så meget. Okay, jeg tror godt, vi lige kan løbe herop og se de grise, der er her, mens den lige starter det sidste færdigt. Eller ikke det sidste, men til der ikke er mere træ. Jo. Så ja, men jeg kan rigtig godt lide den nye opdatering. Der er rigtig mange, der ikke er så fan af 1,9 PvP. Jeg kan personligt rigtig godt lide det. Jeg kan meget bedre lide det end 1,8, fordi at jeg synes, det giver en mere fair. Altså det, for eksempel i online, der har jeg heller aldrig nogensinde været fan af det, fordi at folk, så kan man bare stå sådan her. Bare spamklik, og så kan man aldrig få en chance. Og altså den første, der gik i gang med at slå, hvis der var en player, der slog dig, så havde du tabt, fordi så kunne man bare stå sådan her. Bare spam, og så kunne du bare, ja, fuldstændig dø lynhurtigt. Men her er det sådan, hvis du ikke rammer, hvis du lige undviger, så skal han lige load lidt, før jeg kan slå igen. Altså, jeg lige lade op. Recharge. Sådan, så man også får en mulighed for at undvige lidt. Altså, i gammel PvP, der kunne man bare gøre sådan her. Ikke? Altså, der kunne man jo ikke undvige det. Altså, så, ja. Jeg synes, at i nye PvP, der kan alle være gode til PvP. Fordi, altså i 1,8, eller nej, omvendt mener jeg, altså i 1,8, der kunne alle være gode til PvP. Altså, det var ikke svært PvP, for der skulle man bare enten holde makro ind, bare sådan, eller bare spamklik, og så havde man vundet. Men i 1, hvad hedder det? Her 1,10. Hvad var det, der snakkede? Hvad fanden er det? Nå, det er en heks. Nå, de her nye lyde, der er kommet til heksene. Endelig er der kommet, hvad hedder det, lydtekster. Det er de virkelig mangler længe. Okay, sådan der. Lad os skyde. Der er ikke noget her, vi skal bruge. Men ja, som sagt, så her i 1,9, der er man mere, dem der er gode til PvP, det er lidt mere sådan skills. Altså, så er man god, altså, hvis man kan own helt vildt godt. Altså, det er mere sådan, der skal man være god til at ramme og undvige sådan nogle ting. Men 1,8, der var det jo bare spamklik, så det er sådan lidt, derfor er jeg mest fan af det. Og jeg har også, hvad hedder det, shaders på her, så jeg prøver at se, om vi kan slå den til. Det er ikke vildt godt optimeret til 1,10, så det lægger pænt meget. Nogle gange lægger det ret meget. Nogle gange kommer sådan en total frame drop. Jeg kører på 144, I kan se, der er lidt frame drop, men lad os køle lidt med den. Jeg kan faktisk rigtig godt lide shaders på. Jeg kan mærke, det vil jeg sgu ikke, lad os bare tage den af. Nogle gange kan det være, vi tager den på. Nogle afsnit, hvis jeg lige føler for det. Men ellers det er ikke noget, vi behøver, fordi det er ikke vildt optimeret. Det må jeg indrømme. Der er nogle flere griser, der skal ikke bare have masser af mad, fordi det er altid mad, man mangler i Minecraft, synes jeg. Jeg håber også, lyden er okay. Jeg har skruet ret op meget for den, for jeg har lagt mærke til, at i mine videoer, så er min lyd ikke så høj. Det er fordi, jeg har lidt lyst til, at det bliver for højt. Så jeg skruer altid ekstra meget ned, men så bliver det også bare lavt for jer. Men nu har jeg lavet den. Okay, nu burde I godt kunne høre både mig og lyden. Så vi har en del med nu. Jeg skal bare lave parkour heroppe. Jeg kan se, okay, tiden den går nedad. Eller natten er på vej, hedder det. Det er altså helt okay. Vi tager det stille og roligt. Der er go her. Det er okay. Men ja, det er super glad. Jeg tænker bare, i de her episoder, der snakker vi lidt om alle mulige forskellige. Det bliver sådan lidt hygge. Hvad hedder det? Hvor vi bare sådan hyggesnakker lidt. I ved, altså snakker lidt om, hvad der måske er sket i løbet af dagen, eller hvad I har lavet i dag, eller sådan. I ved, sådan lidt hyggesnakker. Altså, ikke kun snakker om spillet, men også sådan snakker lidt om, ja, alt muligt forskelligt. Fordi det synes jeg, det er super hyggeligt. Og bare hyggesnak. Det er også godt, altså når man spiller sådan en let's play her, fordi at altid, når man for eksempel her i starten, hvor vi bare går rundt og, hvad hedder det, bare skal lige skaffe ressourcer og lige få et hus og sådan nogle ting, så er det ikke altid, man, hvad hedder det, bare kan gå og snakke kun om spillet, fordi så bliver det så måske sådan lidt, ja, så går vi lige og tager en kylling, hugger lige noget træ, så går vi lige lidt videre, altså så bliver det hurtigt bare sådan, I ved, det samme man snakker om. Så derfor er det også lidt hyggeligt at bare gå rundt og snakke om alt muligt andet forskelligt. Så der er en masse køer her, det vil vi rigtig gerne have. Og faktisk, okay, jeg tror også, det er lige før vi skal slå os ned her. Bare vi har noget oak i nærheden også, for jeg gider ikke kun at have dark oak.
Fordi så kan det ret fedt at have sådan en slot, eller have bjerget deroppe, og så kan man bygge noget derinde, inde i bjerget, og have et hus her og sådan noget. Jeg prøver lige at op på træerne her og se, om der er noget sådan tæt på. Er det Dark Oak? Ja, det var det. Og så hvis der nu er Oak i nærheden, så vil jeg gerne bo her. Hvis der ikke er, så vil jeg ikke bo her. Jeg kan godt lide at bo biomes, hvor der er blandet ting. Så der er Spruce Wood, okay. Der er Spruce Wood, og så er der Dark Oak. Hvis der så også er Birk og Oak, så er det perfekt sted at bo. Jeg kan nemlig godt lide, at der er en blandet træer, hvor jeg bor. Fordi så man kan bruge alle træer, hvis man har lyst. Det er der herovre, er der ikke det? Jo. Vi kan selvfølgelig også bo her. Eller der. Der er faktisk mange steder her. Jeg kan faktisk rigtig godt lide det område her. Vi kan klart bo et eller andet sted i det her område her, tænker jeg. For jeg kan faktisk godt lide, at der er sådan her. Så plain her, så bor vi sådan en lille skov og sådan nogle ting der. Måske vi bo. Okay, her er der godt nok. Mit ben hænger fast. For jeg sidder på sådan en mærkelig måde. Jeg kan faktisk godt lide det her sted. Det er lige før jeg skal bo. Prøv at se, hvad plain der er. Vi kan stadig bruge derovre. Bygge et eller andet i det der hus derovre. Eller flade alt det ud på et tidspunkt, der bruger det som et stort område. Og det er super lækkert. Jeg skal prøve op her. Jeg tror faktisk, vi skal lige tage koordinaterne der. Ja. Det gør vi. Jeg tror, vi flytter ned herned og bor dernede omkring. Fordi det kunne være super lækkert. Så der er et lille skelet der. Ham har jeg ikke lyst til at komme for tæt på. Kan vi også bare gøre. Vi sover ham bare. Skeletterne, de er blevet ret gode til at skyde i 1,9, synes jeg. Og de er også gode, altså sådan bedre til at undvige og sådan noget der. Sådan der. Vi skal lige bygge os et lille hus her, så vi lige kan lige komme lidt til ro her. I løbet af natten. Bare lige bygge os lidt lige lidt her. Bare lige for at have sådan noget midlertidigt her. Ja, du kan godt lige gå lidt hurtigt her. Ja, så kan vi også bare gøre. Okay. Så nu har vi bare lige det her midlertidige hus. Det er lidt klaustrofobisk, men det er okay. Så laver vi bare sådan her. Totalt klaustrofobisk. Yep, præcis. Sådan der. Så vi har det lille klaustrofobiske hus. Okay, så vi har ikke noget... Jeg troede, vi havde en keycykel, vi ting i. Lige tage et screenshot her. Okay. Så nu er det lige præcis, hvor vi bor. Okay, vi går ned til noget træ, så vi lige kan blive... der er en spider der. Den må godt dø. Den har sgu godt liv, den der. Okay, så kommer en lille zombie der. Ham undviger vi bare lige. Jeg ved ikke, om I vidste det. Men ellers kan jeg fortælle jer, fordi jeg tror, jeg kan ikke huske, om det er 1,7 eller 1,8. Men der er ikke så mange, der ved det, tror jeg ikke. Jeg mener faktisk ikke, der er ikke så mange, der sådan faktisk ved det. Men der kom faktisk en opdatering, om det var 1,7 eller 1,8, det kan jeg ikke huske. Men det kom i hvert fald en opdatering, og det den opdatering gjorde, det var faktisk, at... hvad fanden? det den opdatering gjorde, var faktisk, at zombier, de kan kalde på hinanden. Og det er ikke så mange, der ved, men det kan de faktisk. Det vil sige, at der er en zombie, og han ser dig, så kommer der flere zombier. Hvis I tit lægger mærke til, at der kommer flere zombier, når der først kommer en efter jer. Det er faktisk fordi, at de kan kalde på hinanden. Og vi havde faktisk en keys fail. Så det var en ny opdatering. Det stod der nemlig, da der kom en opdatering, så stod der, at de kunne kalde på hinanden, kan jeg huske. Og det synes jeg, det er super fedt. Sådan en lille ting at lige vide. Fordi så er det ret sjovt, fordi hvis man nu undrer sig over, at... ja, det kommer efter en. Så mange på en gang. Så er det derfor. Okay, der er den der. Nej. Shit, han skader meget, mand. Okay, vi havde den på easy. Jeg synes bare, han skadede ekstremt meget. Man kan stadig, altså... Drenge og piger. Gutter og gutinder. Der er fandme landsby herovre. Det her, det er jo et mega vildt seed. Ja, altså det er bare, random genereret jo. Det er jo perfekt, så der er en landsby i et flat bare. Det kan det blive bedre det her. Hvis I gerne vil have seedet, så kan I få det her. Det er bare sådan et random seed, men hvis nogen tænker, det vil jeg faktisk gerne have. Så har I det der. Koordinaterne, dem kan I se her. Hvor I pause videoen, hvis I gerne vil være her også. Det er rigtig nok, de har fået det her i landsbyerne. Så nu kan vi faktisk få noget mad. Jeg hjælper jer. Gå nu ind med dig.
Hvorfor står du herude? Vi vil rigtig gerne gemme villagerne, fordi så kan vi nemlig, hvad hedder det? Bruge sådan en villager farm og sådan noget senere i fremtiden. Det ser desværre ikke ud til, at der er nogen smed her. Det er lidt sørgeligt. Nu skal vi til at passe lidt på her. Er det ikke noget med de her uld i de der... Jeg tror bare lige gå indenfor her. Hej, må jeg komme ind og kigge jeres hus? I har ikke noget skid herinde. Vi ses. Han har heller ikke noget. Kommer en zombie der? Er det en zombie villager? Nej, okay. Desværre har de ikke nogen smed. Det er sådan lidt sørgeligt faktisk. Men de har dog mad. Bare de her kartofler, det har de så med. Fordi kartofler er det bedste mad i spillet. Lige en lille guide, hvis I ikke vidste det også. Eller en lille... Ja, hvad fanden hedder det egentlig? Det ved jeg ikke. Det er da ikke vidst det, så er... Det er simpelthen det bedste mad i spillet. Eller det kan godt være, at det giver ikke mest heal. Altså når de er kogte selvfølgelig. Lige nu så de er lort. Ej, den skal lige væk, den her creeper. Jeg vil faktisk gerne lige ind og kigge jeres hus herinde. Jeg synes, det så mega sejt udefra. Men ja, altså hvis du steger. Igen, en lille sådan tip til jer, der måske ikke ved det. Jeg ved ikke, det kan godt være, I ved det, men så må I bare høre det igen. Men der er mange, der tror, at bøf er det bedste mad i spillet, fordi at det giver flest, I ved, de der healbar, eller hvad hedder det? Fordi de giver mest, hvad hedder de der? De giver mest af de der madtingester bare. Men faktisk, så er det ikke det, man skal kigge efter. Man skal kigge efter durabilityen, hvis man kan sige det på den måde. Altså, hvor lang tid... hvor lang tid man kan holde, fordi man kan faktisk godt holde med mad. Det er sådan noget med, at maden, det holder forskelligt lang tid. Sådan i sekunder. Bøf, det giver meget på én gang, men det holder ikke så længe. Altså, når du løber, så går det hurtigere ned. Kartofler, de giver ikke lige så meget som bøf, for eksempel. Men de holder. Det er dem, der holder længst, før du bliver sulten igen. Så det er smart. Derfor spiser jeg altid kartofler, når jeg spiller Minecraft. Hvis jeg selvfølgelig kan finde nogen, eller får nogen. Gå nu ind, for fanden. Nej, jeg redder ham. Du skal ikke have vores villager. Heller ikke jer. Kom så. Prøv at se. Kæft, der er mange zombier hernede. Vi gider ikke have de der zombier her. Okay, så vi skal lige... vi kan lige godt plante de her ting her igen. Sådan så vi kan få mere mad. Vi har ikke selv nogen farm endnu, så vi kan lige godt bruge deres farm. Der er en creeper derude. Kan vi lige få dig væk? Ej, ikke spring. Ikke spring. Ikke spring. Ikke spring. Sådan der. Jeg så, der var en masse andre farm herovre. Dem kan vi også lige noget pænt at tage. Weeden, den gider vi godt samle lige nu. Det er der en grund til. Hvor meget durability har den? 0? Nå, okay. De er rent nok, de her radis har de også fået. Det er rigtigt nok. Det ved jeg selvfølgelig ikke, om durability er med, men jeg tror stadig, at kartofler det er det, der er mest værd. Men så kan jeg også prøve at smage dem. Dem har jeg faktisk aldrig spist. Så kan jeg også prøve det. De prøver at spise dem, så jeg prøver at smage dem. Okay, de giver sgu ikke meget. Hvad de giver mere, hvis de bliver cooked, det ved jeg ikke, om de kan. Jeg tager dem alle her. Og så blander vi dem. Bumlum. Så lad os se, sådan der. Og så var der også en mere farm, mener jeg. Nej, okay. Men ja, de her episoder, som sagt, de bliver, en blanding af mellem 20 minutter og en halv time. Nogle gange kan det selvfølgelig godt være, at det bliver over. Nogle gange kan det godt være, at det bliver under. Det bliver sådan lidt an på, hvad der lige kommer til at ske. Men det er også lidt blanding af, hvad jeg har lyst til. Det er derfor, jeg siger 20 til en halv time. Fordi hvis jeg nu, i dag spiller jeg nok en halv times tid, fordi vi lige skal i gang, og vi lige skal have ressourcer og sådan nogle ting der. Men så kan det være, at der er en anden dag, hvor jeg tænker, okay, i dag der har jeg sgu ikke lyst til at spille så meget. Jeg har lyst til at spille lidt, men ikke så meget. Så kan det være, at jeg tager den 20 minutter for eksempel. Så det er sådan lidt sådan, jeg tænker. Ej, du skal lige dø. Det var den. Så perfekt. Så er de alle sammen ude her igen. Vi har faktisk en masse grisekød.
der er tilbage i huset. Koteletter. Men ja, nu ses vi bare hoppe tilbage af. Vi tager lige koordinaterne her også. Jeg tager lidt til koordinaterne, bare lige så vi har dem. Det er også noget med at have 1,10, der kan spawne endermans i netter. Dem håber jeg ikke, vi kommer til at møde dernede. Det lyder sådan lidt halvfarligt. Så længe vi kigger på dem, så er det meget fint. De burde næsten lave sådan nogle røde endermans eller et eller andet. Sådan, I ved, sådan nogle mørke, eller sådan, ja, mørke endermans, det kan man så ikke lave, fordi de er sorte. Men sådan nogle andre farver endermans, som spawnede netter, som hele tiden var aggressive. Faktisk er det meget fedt, hvis de lavede det. Jeg mener nok, vores hus, for det var lige der. Eller kasse. Hjælp mig, kasse. Eller sådan noget. Jeg tænker næsten, vores nye projekt nu, det er at finde et får eller noget, så vi kan... så vi kan overleve igennem natten. Inden der, så skal vi lige have lavet en ovn. Vi laver lige en ovn. Og så kan vi lige varme vores mad. Okay. Kan vi ikke lave en skovl egentlig? Også bare fordi jeg gerne lige vil prøve... Jeg tror faktisk aldrig, jeg tror faktisk slet ikke, jeg har prøvet at spille, altså sådan Let's Play Minecraft i 1,9. Heller ikke 1,10 selvfølgelig. Man kan lave de her stier. Det tror jeg sagt, man kan bruge til et eller andet sådan til at lave fede stier og sådan noget i sin huse. Det gør man bare ved højreklik, hvis I ikke det. Det er også Alexanders tips, det her, til Minecraft. Okay, lad os tage noget her. Vi skal bare have 8 stykker, så vi kan godt lige tage lidt mere, så jeg skal få en anden skovl. Ikke sådan den bedste skovl, jeg har lige nu. Jeg har 10, det må vist være fint. Hop op her. Sådan der. Og vi lige tilbage her. Og laver det der. Nej, det kunne vi ikke engang. Så skulle jeg lige til at være smart her, så kunne vi ikke engang. Vi har ikke nok sticks. Okay. Så er det der lort, der er væk. Jeg ved ikke helt, hvordan man får det tilbage igen. Er det ikke noget, man bare skal hoppe på det? Nej, jeg tror... det er nok, så skal man bare ødelægge det for at få det tilbage igen. Sådan der. Men ja, det er super lækkert. Det kan man altid bruge til et eller andet fede designs eller sådan noget. Bare så vi ikke falder herned. Eller fandme er træls. Og der er lige en zombie efter os. Ikke lige så godt. Så er vi den her, tror jeg. Og så tror vi skal lave noget... har vi noget her i det? Har vi? Så laver vi lige noget... hvad hedder det? Charcoal, det er det hed. Jeg kan ikke huske, hvad det hed. Går lidt langsomt, det her. Vein miner kunne være fedt at have. Bare fælde hele taget på en gang. Og de store træer, jeg gider ikke fælde det hele. Så er der nogen, der siger, et træ kan ikke flyve. Nogen, der sådan, det er pisse irriterende, at man ikke fælder det hele. Jeg er lidt ligeglad. Er det ikke sådan her, man gør? Jo, det var så. Okay. Fordi vi kan lige godt få charcoal, fordi det er en del bedre. Så tager vi lige 8 stykker mere. Så skal vi lave en ovn til charcoal, imens vi varmer nogle kartofler, fordi vi er ret sultne. 8, perfekt. Så vi lige op her. Okay. Så kan vi lige lave en ovn mere. Så kan vi multitaske. Så her skal vi bare ind med, ja. Så kan vi bare starte, og så kan vi lægge det her ind. Nå, okay, den fortsætter stadigvæk. Så vender vi bare lidt på noget mad. Og så tænker vi skal have nogle får, når vi lige har fået fuld mad her. I kan se, de her, de giver sådan der. Det er ikke så meget, men til gengæld så holder de bedre. Det der. Sådan der. Har de ikke fundet et navn? Jacket Potato. Det havde jeg ikke heddet før, har de? Kan jeg sgu ikke huske. Okay, har vi fået mere charcoal her. Sådan der. Okay. Så har vi lige noget mad her. Boom. Skal vi også lige have... Nej. Vi skal have et sværd mere. Så skal vi alligevel herned igen. Ej. Au. Nå, jeg troede, vi så skade. 1, 2. Vi vil nemlig gerne have et sværd, fordi det kan vi lige så godt bruge. Det kan nemlig lave det der. Det tror jeg ikke en økse kan den det. Og den kan bare lade det der. Det der mega hårde slag. Der var nok god forklaring. Sådan der.
lad os tage på eventyr, og så finde nogle får, så de kan få en seng, så vi kan slippe for nætterne fremover. Fordi det er ikke sådan, altså lige her i starten er det ikke så godt at være uden om natten, fordi vi skulle ikke sådan helt vildt godt stacked. Når vi har fået noget armor, kan vi begynde at gå ud og få nogle buer og sådan noget. Men jeg tænker lidt nogle gange, jeg spiller selvfølgelig også off-cam herinde, fordi at nogle gange kan man godt komme til at sidde her rigtig mange timer, hvis der er et stort projekt, man skal lave. Og så lidt tænker jeg nogle gange, hvis de er interesseret, så er der link i beskrivelsen blandt andet. Så tænker jeg nogle gange, så livestreamer jeg herindefra, hvor jeg for eksempel miner, eller laver et eller andet stort projekt, måske laver en farm, eller et eller andet, sådan nogle ting. Altså når jeg laver off-cam, så nogle gange kan jeg godt finde på at streame det. Sådan så I kan se med derinde, fordi det er hyggeligt nok at sidde og lave. Så hvis I er interesseret i det, hvis I nu gerne vil se, hvad jeg laver off-cam nogle gange, så hop ind og følg, Twitch-kanalen, der ligger link i beskrivelsen. Eller kan I søge på Alex Ebenia TV. Det er op til jer. Linket er nok nemmest. Jeps. Det var lige lidt reklame der. Jeg tænker, vi skal have den her blomst her. Grunden til at sige det, det er fordi, at det er en lille intern joke. Fordi for nogle år siden, sammen med en kammerat, kan jeg huske. Eller sammen med nogle stykker, tror jeg. Jeg kan ikke huske, altså, jeg tror nok, vi var et par stykker. Spillede vi Minecraft. Har det været 1,7? Nej, det har det ikke. Var det længere tid? Jeg kan ikke helt huske, hvornår det var. Det må have været 1,7, for jeg tror ikke, de kom i 1,7, dem her. Jeg kan ikke huske det. Det er i hvert fald 2-3 år siden, eller sådan nogle ting. Eller gæt på, det var. Jeg kan ikke helt huske det. Men i hvert fald, det er også lige meget. Der havde vi sådan en blomst her. Det var den her Blue Orchidee ting. Og den havde vi placeret i en krukke, de der krukker vi havde. Og så var det den hellige blomst, kaldte vi den. Så vi bukkede for det, så når vi så den. Det var sådan lidt for hyggen, vi hyggede os lidt med det. Så vi plantede sådan en potte, så vi satte en rød løber ind til den. Og så respekterede vi den. Så sagde vi, det er den hellige blomst. Det var meget sjovt, det var meget hyggeligt. Så det er lige før vi skal gøre det. Så tror jeg vi skal sætte en så tror vi finder sådan en potteband og sætter den i. Og kalder det den hellige blomst. Kommer jeg lige i tanker om nu her, ja. Da jeg lige så den. Vi gider ikke have svampe, vi gider ikke lave sådan noget svampestue. Noget. Har vi fået brug for. Men nogle får vil jeg faktisk rigtig gerne have. Jeg skal lige lægge den hellige blomst op her. Det var, vi skulle navngive til den hellige blomst, når vi får en endwheel. Lige have den der også. Dem kan vi også altid bruge sugarcane senere. Vi kan så ikke bruge dem til noget rigtigt nu. Men når vi skal til at enchant og sådan nogle ting, så kan vi sagtens bruge det. Går over lidt tid, før vi kommer til at enchant. Det går nok. Det er en ting, jeg godt kan lide i de nye opdateringer her. Det er... var det ikke 1,8 det kom i? Jo. Det der med at... hvad er det her i halsen? Sådan der. Det der med at det koster mindre levels og enchant. Det kan jeg rigtig godt lide, fordi... Det der enchant der, det kunne eddermame godt være dyrt nogle gange. Meget dyrt. Så sindssygt noget 30 level for enchant band, det er jo vanvittigt. Dog skal man så fat i Lapis Lazuli nu, som er lidt rare, men... det er okay. Au, jeg troede faktisk ikke, jeg tog skade. Nej, lad os hoppe ind her. Okay. Jeg ser ikke ud til, at der spawner nogen får i den her verden. Det er sgu da pisse uheldigt, vi har løbet rundt i 28 minutter, og vi kan ikke finde nogen får. Okay, aldrig har jeg spillet Minecraft så længe, uden at se et eneste får. Det må være en ny rekord. Jeg tror, jeg skriver i bogen. Men som sagt, hvis I har nogle idéer til noget, jeg kan lave herinde, så skal I bare poste i kommentaren, eller skrive en kommentar. Så vil jeg skrive det ned, så vil vi gå efter det. Jeg tænker lidt, vi skal næsten også have et mål. Nogle mål heri. For at gøre den endnu længere serien. Og jeg tænker lidt, vi skal næsten have alle achievement, tænker jeg. I ved alle dem, der ligger... Hvor nu de ligger henne. Der er achievement. Jeg tænker, vi skal have dem alle sammen. Bare for lidt for hyggens skyld. Det kunne være lidt sjovt. Så det tænker jeg, så prøver vi at se, om vi kan få dem alle sammen. Og flere, hvis vi spiller længere tid. Så der kommer flere. Så tænker jeg næsten også til, vi skal prøve. Og det er noget, jeg godt kunne tænke mig at prøve. Og skaffe en af hver ting. Eller... Jeg ved ikke, det kan også være en stack af hver ting. Men bare et eller andet, altså jeg tænker bare en af hver ting. Det er måske lige fint nok. Så jeg tænker, at jeg vil gerne skaffe en af hver ting i hele spillet. Det kunne være mere sjovt at prøve på. Det er ikke sikkert, at jeg kommer til at gøre det, men jeg vil prøve at skaffe en af hver ting. Bare en enkelt af hver ting. Der er for her. Det kan være rigtig sjovt at prøve det.
og skaffe en enkelt af hver ting. Så det tror jeg, vil prøve på. Ikke en stack. Det tænker jeg, det er måske lige meget nok. Men bare en enkelt. Så skal vi prøve at skaffe alle mulige forskellige ting. Så må man lige kigge på en eller anden liste på nettet, hvad der er ting i Minecraft, fordi jeg kan ikke huske dem alle sammen. Men det går først lang tid, når vi kommer til at gøre. Det er når vi er ret stacked og ret OP og sådan ting. I kan begynde på det. Når vi har et ordentligt hus og sådan ting. Sådan der. Det begynder at blive nat nu. Det er perfekt. Har vi ikke også 3 uld? Det har vi. Det er også ting, vi skal til at tilbage af. Jeg ved ikke, om vi skulle teleportere. Det må vi gerne. Altså, jeg tænker lidt, at altså, teleportering, det er sgu okay. Kan jeg klikke på de her links? Nej, det kan jeg ikke. For jeg kan ikke huske, hvor... hvad hedder det? Det var henne. Kan jeg lige gøre det her? Den er åbnet faktisk. Kan jeg gøre det, eller hvad? Åbn den. Det ser ud til, at jeg godt kan det. Hvor... det må den der. Okay, nu kan I så ikke lige se en skid. Sådan er jeg tilbage igen. Så prøver vi til TP. Mig. Til herhen. Jeg tror nok, det er her, jeg bor. 5, 3, 8. Det var her, jeg boede. Okay, perfekt. Så skal vi lige lukke det der billede ned igen. Sådan der. Så tilbage. Eller det var landsbyen. Okay, men så bor vi også tæt på. Bor lige hernede. Men jeg tænker, det er okay at teleportere. Fordi nogle gange, for eksempel, der hvis vi er så langt tilbage, ikke, og vi ikke har noget mad og sådan noget. Det, altså, det skal også ske noget, ikke? Altså, vi kan ikke blive ved her og sidde her 1000 år. Teleportere, det synes jeg. Altså, teleportere hjem og sådan noget, det er okay. Det er lidt ligesom at set home, eller bruge, hvad hedder det, i modded Minecraft, for eksempel bruge waypoints og sådan noget. Så det synes jeg, det er okay, vi gør det. Altså, vi skal jo ikke gøre det for tit. Altså, vi skal ikke bare udnytte det, bare vi er 4 blocks væk. Men jeg tænker, hvis vi er rigtig langt væk, og vi ikke rigtig ved, hvor vi skal hen af, så det er okay. Selvfølgelig skal jeg prøve at gøre så lidt som muligt. Men en gang imellem er det okay. Og særligt her i starten, hvor vi bare skal i gang. Fordi jo længere tid det tager, jo kedeligere bliver det. Men jeg kan faktisk rigtig godt lide starten i Minecraft også. Det er ret hyggeligt også, synes jeg. Så lad os lægge alt det her ind. Lad os bare lægge det her herind. Ja, det må okay. Jamen, så tænker jeg, at vi laver lige en seng, og så sover vi lige, og så runder vi af. Skal vi lige være der. Okay, vi mangler 3 her af. Nej, det har vi ikke. Vi tager lige 3 stykker derfra. Så får vi skal hen og hente noget. Sådan der. Så lad os sove. Vi står ude for åben himmel, fordi at vi kan godt lide at kigge på naturen. Jeg kan godt lide det, at man kan se sine ben i, hvad hedder det, 1,9. Det kan jeg også godt lide. Jeg kan lide 1,9, fordi det der, det kom jo. 1,10, det er bare sådan en lille... Jeg vil næsten kalde det en udvidelse til 1,9. Altså 1,9, det var jo hovedopdateringen. Og 1,10, det var lige lidt bug fixes, og lige lidt nye mobs, og så lidt af hvert. Og auto-jump. Ad. Men jeg vil sige tusind tak, fordi at I så med i den her episode af Single Let's Play her. Og jeg håber, I vil se mere i fremtiden. Og så håber jeg, I kunne lide det. Og jeg håber, I kan lide det, vi har fået udrettet til videre. Og hvis I har noget idéer, I er velkommen til at skrive det i kommentaren. Hvis I har et eller andet byggeprojekt eller et eller andet. Og så glem ikke at hoppe i beskrivelsen og tjekke Twitch-kanalen. Så I kan se nogle off-cams i gang imellem, hvis jeg så den. Jeg tænker, jeg så den. Jeg så den så godt. Tænk sådan der. Så husk det, hvis I vil se noget off-cam en gang imellem. Så vi ses. Og så kan man også fjerne det. Okay. Ses. Hej hej.